bliver her på Risø i vores udmærkede selskab, Dansk Meteorologisk Selskab. Og som I sikkert allerede sammen set, så har vi jo 3 foredrag, det er ret usædvanligt. Jeg tror faktisk ikke, vi har haft det før på den almindelige efterårsaften. Men så gør vi lidt mere ud af det, at vi har den her servering af lidt pizza i pausen, og lidt at drikke også. Foredragene, de sætter lidt op i 2 grupper, som I sikkert også har læst. Først kommer Søren Larsen her, og det Bustersen der, som er meget berømte folk på Risø. De har haft en lang tid her, og har gjort stor indsats for Risøs udvikling gennem tiderne, både hensyn til vælgerne og de andre ting. De vil holde et foredrag om et meget vigtigt eksperiment, der blev gjort i 1968, og selv den dag i dag, når man læser litteraturen, så bliver henvist til det her eksperiment. Det kan jeg bekræfte. Så det er et meget vigtigt eksperiment, der har øget forståelse af fremtidsmetodologi, som vi skal høre. Nu ved jeg ikke, hvem der starter. Det er der Niels. Okay. Så jeg starter og slutter. Okay. Så kan jeg sige, at bagefter pausen, så vil jeg så sige lidt om et linje, fordi den er så godt. Jeg vil starte med på vores fælles vegne. Tak, fordi jeg er blevet inviteret til at holde et lille foredrag her om et af vores yndlingsemner. Kansas-eksperimentet, også kaldes Kansas 1968. Lad mig også sige, at jeg er meget glad for at se Kai Jensen her. Og han er den, der startede det hele. En af dem i hvert fald. Når jeg nu nævner navnet senere, og ikke nævner Kai Jensen igen, Gunnar Jensen, Jørgen Christensen og Morten Frederiksen, så er det ikke fordi, det ikke var dem, der gjorde alt arbejdet, for det var det. De var flyvevejrtjeneste, meteorologer og vores teknikere, og det var dem, der arbejdede hårdt for os, også for os to, ikke? Så det kan siges her op foran, og jeg er glad for, at du er her, Kai. Det synes jeg er dejligt. En historie, vi skulle måske næsten... Nej, det kan jeg da simpelthen ikke. Jeg skal også stille mig herovre. Det kan ramme. Ja, og det bringer mig så tilbage til, at der er ikke 3 foredrag i dag. Der er 2. Der er tvillingeforedrag, som vi fremfører, og så er der et foredrag om almindelighed. En hver historie skal have en begyndelse. Denne historie om mikrometeorologi tager sin begyndelse på Risø, her i Roskilde Fjord, i 1958. Det var før satellitter, før store digitale regnemaskiner og før internettet. Det var før det 3. store teknologisk betingede gennembrud i moderne meteorologi. De 2 første, som jeg ikke nævnte, det var henholdsvis telegrafen og flyvemaskiner. Igennem 1950'erne var interessen for mikrometeorologi, det vil sige undersøgelsen af forholdene i de nederste 30-50 meter af atmosfæren, vokset kraftigt. Den interesse var ikke så meget drevet af meteorologiske, som af en række mere prosaiske interesser. I Danmark var landbruget interesseret i læhegn og i de jordnære betingelser for planter og dyr. I Australien der var fordampning af vand fra reservoirer et, om jeg så må sige, meget varmt emne. Betydningen af at forstå og kvantitativt håndtere vindpåvirkninger og konstruktioner, det vil altså broer, højhuse, flyvemaskiner, vindmøller, elledninger, galopperende elledninger, kaldte man også nogle af dem, blev mere og mere åbenbart. Det blev konsekvenserne af forureningsudslip til atmosfæren også, så turbulent diffusion i atmosfæren var på dagsordenen. Det var således ikke betydningen af vekselvirkningen mellem atmosfæriske grænselag for vejr og klima, der drev mikrometeorologien. Det var altså ikke en egentlig særligt dybfyldt meteorologisk disciplin. Den var og er stadig i høj grad en ingeniørdisciplin, selvom modellering af vejr og klima på synoptisk skala nu om dagen ikke kan klare sig uden.
Det skal vi vende tilbage til senere. Men hvorfor starter denne historie så i 1958? Det gør den, fordi i 1958 blev Risø etableret. Og med Risø blev denne helt unikke, i Danmark helt unikke, meteorologimast etableret. En cirka 120 meter høj meteorologimast, som den man i øvrigt havde på alle mulige andre, der var ikke så mange, men alle andre lignende nukleare etablissementer, især i USA, de havde også sådan nogle. Hvad der senere hentede på Risø i bredere grænselagsmeteorologisk forstand, blev summarisk gjort rede for en del år siden i Boundary Layer Meteorology i 2002, og samme år i øvrigt i vejret, altså Meteorologisk Selskabs tidsskrift. Og der kan man læse lidt mere om det. Jeg tror, at det er svært for meteorologer, som ikke var med dengang i 60'erne, helt at forestille sig, hvor vanskeligt det var. Alting var vanskeligt. Ikke blot var digitale regnemaskiner store, fysisk store, tunge. De var langsomme, klodsede, havde meget regnekraft, sådan omtrent maksimalt på størrelse med en håndholdt HP 33, som man fik langt senere. Og de var meget dyre. Det var en af forudsætningerne. Det var instrumenteringen i alle henseender også, og det i den grad. Tung, klodset, svær at håndtere. Det var svært nok at måle og registrere 10 minutters nedværdier af vind og temperatur og fugtighed, og med rimelig nøjagtighed op og ned langs sådan en mast som den der. Og gøre det dag ud og dag ind, og få det registreret, det var svært nok, alt sammen. At måle fluktuerende vindhastigheder i 3 dimensioner, samt temperaturfluktuationer med brøkdel af et sekunds mellemrum. Det får slet ikke at tale om målinger af fluktuerende dampkoncentrationer, luftfartskoncentrationer, som for eksempel CO2 i atmosfæren. Det var helt uden for rækkevidde. Det kunne ikke lade sig gøre. Så det var betingelserne, vi arbejdede under. Det ændrede sig med stormskridt i løbet af de næste få år, og endnu hurtigere sidenhen. Det kan man se på litteraturen. Jeg har her mindedes Dynamic Flow Conference i 1978, hvor der var altså 1036 sider, som drejede sig om lige netop det, jeg taler om her. Og tilsvarende var der konferencer der i slutningen af 70'erne, hvor resultaterne af det, vi her i dag skal tale om, begyndte. Hvorfor var der sådan så stor en interesse for målinger i det planetare grænselag? Nøgleordene er parametrisering, simplifikation af beskrivelsen af det atmosfæriske grænselag, hvis ulineær dynamiske turbulens unddrager sig detailmodellering. Man var nødt til at finde en anden måde at håndtere det på. Og så måtte man så samtidig lægge op til at undersøge, hvor langt den parametrisering, man nu har lagt op til, holdt. Hvor mange steder kunne man bruge den, under hvilke betingelser, med rimelige resultater. Vi skal ikke gå i detaljer med overvejelserne og hypoteserne bag beskrivelsen. De er komplicerede, men vi skal kun nævne deres basale forudsætninger, som er skrevet op der, at turbulensens struktur er stationær og horisontal homogen, en uendelig lang og bred plade med helt ensartede forhold fra uendelig til uendelig. At den var stationær, da turbulensen fluktuerede, men middelstrømningen og alle andre folk var stationære. Lokale størrelser, altså fluktuerende turbulenskarakteristika og deres karakteristika, kunne kun mærke i overfladen
igennem de turbulente vertikale flukse. De kunne ikke mærke direkte på overfladen. Det var sådan en forudsætning for parameterisering. Og så hvad Søren vil vende tilbage til i nogle detaljer, at alle middelværdier af hvad som helst kunne udtrykkes som en slags universelle funktioner af sæt. Det er jo kun også meteorologer, der har set peget den vej, det ved vi alle sammen, men det er altså af højden over pladen og af monologlængden L. Og så at de japanske vindprofiler er logaritmiske, og at von Karman-konstanten i den logaritmiske profil er det en konstant. Det var forudsætningerne, og som jeg sagt, så kommer Søren lidt mere ind på detaljerne i det, men det er egentlig tilstrækkeligt for en almindelig fysisk matematisk forståelse af problemet. Og derfor måtte vi jo ud og finde et sted, hvor vi kunne have betingelser, som svarer nogenlunde til horisontal homogenitet, stationaritet, etc. Det krævede med andre ord en udendørs vindtunnel. Helst en med uendelig stor flad plade og ensartet overflade og vejrforhold, som gav gode chancer for tørvejr, timer med konstant vindretning og vindhastighed og en passende konstant langsomt skiftende temperatur, rolig gang i de daglige termiske forhold. Derfor valgte vi som let Kansas. Når jeg viser det, så er det ikke fordi, jeg vil undervise i geografi. Men jeg vil bare sige, at her ligger Dodge City, og vi er vel alle sammen tilstrækkeligt meget western fans til at vide, at det er et vigtigt sted på jorden. Og der er 75 kilometer derfra og dertil. Vores mast stod herude. Prøv at se, hvor lidt der er. Vi tæller her om et par hundrede kilometer op og ned. Og det er fladt. Og det er Kansas. Og hvis det ikke var fra Truman Capote, så vil man sige, at det var kedeligt. Hvem har læst en Cold Blood? Det ligger lige nordfor. Okay? Jeg har faktisk kørt igennem der engang. Ja. Det er faktisk kedeligt. Og siden vi læste den, har vi andre spist bobkager, vel? Nej, jeg tænkte det nok. Okay. Nå, men det er sådan den litterære indforståelse mellem læreren for et felt. Nå, i hvert fald. Det var der, vi fløj ud med vores instrumentering. Og det her. Og bare for at vise, hvilket fantastisk by Somlet er. Der ligger Somlet. I kan selv tælle, hvor mange huse der kan være på de parceller, men det er hele Somlet, som vi gør det igennem, når vi skal ud til vores forsøgsområde. Og ja, det eneste trafikproblemer, vi havde derude, så var det ikke det, at vi skulle passe på. Ja, for det første, så var de vejene var absolut rette linjer, indtil de drejede 90 grader. Når det kom til en andenmandsmark. Og der skulle man altså huske at dreje, for ellers endte man på en mark. Det andet problem, vi havde på trafikalt derude, det var de her hypercops, som landede på landevejen, og man skulle passe på ikke at kollidere med landmændenes flyvemaskiner. Alle ved vel, hvad en hypercop er. Et etmotors propelfly, som blev meget brugt derude i Vesten på det tidspunkt. Og det var den måde, landmændene kom fra gård til gård på, fordi de er altså store gårde. Og der etablerede vi det der er laboratorievognen, det er en godt og vel 30 meter høj meteorologimast, og det vender vi også tilbage til. I årene fra 1958 havde meteorologigruppen på Risø etableret sig og udført, hvad man kunne kalde standardanalyser af standardmålinger langt den i Danmark, som vi kaldte den unikke meteorologimast. Vi forsøgte også at se nærmere på turbulensens struktur og overkomme dels at måle alle tre vindhastighedskomponenter, temperaturfluktuationer med tilstrækkelig rummelig og tidslig opløsning, dels
at håndtere de meget store datamængder, der kom ud af forsøget. Men det var meget vanskeligt. I 1965 var vi kommet så langt, at vi havde produceret 50 variansspektre, altså fordelingen af den turbulente energi på frekvenser eller bølgelængder, eller hvad man nu vil. Og det var sket herude på masten i 56 meters højde, og de blev kaldt Spectra of Lateral Ghostiness eller Height of 56 meters i den licentiat afhandling, de udgjorde en del af. Disse variantspektra vagte ganske meget opmærksomhed rundt omkring i verden, fordi de var nogle af de første af slagsen overhovedet. Og igen, uden at gå i detaljer, så vil jeg sige, at de lykkeligvis udviste de træk, som stemte med de teoretiske forventninger. Nogle af jer vil ikke genkende, hvis jeg siger en minus 5/3 lov og den slags. Og Søren og jeg og Erik Lundtang Petersen og resten af de folk, vi var sammen med dengang, vi har ofte spekuleret på, hvad vi ville have gjort, hvis de ikke havde udvist disse karakteristika. Så er det jo ikke sikkert, at vi har orket at blive ved. Men det gjorde vi altså. Arbejdet førte til, at jeg blev i 1965 blev inviteret til Pennsylvania State University, senere kendt som Research West, og de kaldte det Research for Penn State East. Så det passer meget godt. Men altså, jeg blev inviteret til Pennsylvania State University som visiting scholar og professor, som det hed. Dengang var feltet af forskere, som beskæftigede sig med atmosfærisk turbulens, med turbulens i det hele taget på den skyld. Ikke ret stort, så alle kendte alle i hele verden. Der var heller ikke så mange steder i hele verden, hvor man så beskæftigede sig med den slags ting. Men det er rimeligt, at Pennsylvania State University's Department of Meteorology kunne prale af navne, som nogle af jer sikkert har hørt før. Et af dem, der virkelig fik betydning for os her, og også for nogle af os meget personligt, det var Hans A. Panofsky, også kaldt Han. Der var Alfred K. Blackadar, som var den, der skabte teorien for the nocturnal jet, som nogle af jer sikkert vil have stiftet bekendtskab med. Og der var folk som der var folk som John Dutton, og over på Department of Fluid Mechanics på den anden side af vejen fra Mineral Industries, hvor Department of Meteorology lå, der huserede folk som John Lumley og Hank Tennekes, som nogle af jer sikkert også vil huske. I 1965 havde Air Force Cambridge Research Laboratories, det vil sige de amerikanske luftvåbens forsøgslaboratorier i Bedford ved Boston, de havde besluttet at investere i et eksperiment, som det vi ser der. Der er ikke tvivl om, at beslutningen havde mange gode argumenter bag sig. Et af dem var viden, at man gerne ville have viden om atmosfærisk turbulens i grænselaget, fordi det var en vigtig sag for design og kontrol af det, man dengang kaldte vertical take-off and landing aircraft. Vi havde også et tæt samarbejde med Cape Canaveral. De raketter har ikke det samme stabilitetsproblem, når det gælder påvirkninger, også i affyringsområdet og øjeblikket. Så der var altså sådan igen nogle mere ingeniørmæssige interesser i det. Hovedkraften bag gruppen fra Bedford var Duane Haugen, som i øvrigt også var chief editor af den bog, som alle mikrometeorologer kender, nemlig den hed Micrometeorology, det gjorde den ikke fra 1972 fra konferencen i Boston, Den Grønne, som nok er en af de mest brugte bøger på det område. Han blev bakket op af sin chef, Mort Barat, og af sine medarbejdere, hvilket i hvert tilfælde Chandon Kiner, Owen Coté og John Wingard, der nævnes de centrale folk, og der er også nogle af jer, der muligvis stille ind navnene. Den første prøvekørsel
og opstillingen i Kansas blev analyseret i 1967, mens jeg var visiting scientist ved disse laboratorier på besøg fra mit job som professor ved Pennsylvania State University. Det medførte, at Risø blev inviteret med. Ideen bag forsøget var, at en 30 meter høj meteorologimast, ud over standardinstrumenter, såsom kopanemometer og termometer og fugtighedsmåler og duftningsmåler og noget, skulle instrumenteres mindst 3 højder med turbulensinstrumentering, som gjorde det muligt at måle alle 3 vindkomponenter, altså 3-dimensionale vindhastigheder, og med en, jeg kan ikke huske, hvad grænsen var, så vi skulle kun måle den med en frekvens, som i hvert fald var 100 Hz eller deromkring. Og det var jo lidt uhørt dengang. Og i 3 af disse højder skulle der opsættes såkaldte sonic anemometers. Sonic anemometer thermometers blev de også kaldt, som de fleste af jer sikkert lige kender til bevidstløshed i dag, som måler hastigheden med hvilket en puls passerer mellem følere, og det kan gøres med time-of-flight-metoder, og det kan gøres ved at sende kontinuerlig lyd, og så se på faseforskydningen på grund af vindhastighederne. Ganske kort fortalt. Sådan noget, sådan et instrument blev første, der introducerede det, var Werner Slumming. Han gjorde det i 1957, og Keimer og Businger, som også er kendt for et område, fulgte efter i 1963 med et Continuous Wave Sonic Anemometer. Og de blev så videreudviklet til de prototyper, som vi skal se lidt nærmere på i dag. Der har vi, og det vil jeg også gentage i dag, og hver gang for at huske på det, en 32 meter mast med måling af turbulens i 3 højder og profilmålinger og med anemometer og netradiometer og bare lige en kort skitse. Masten med instrumentering har vi gjort lidt med der. Jeg kan se de 3 sonics. Og ja, sådan så det ud. I mindst en højde skulle der opsættes en måleopstilling, der var anderledes end den sonic-opstilling, som vi der ser 3 eksempler på. Og det var naturligvis, fordi man stolede ikke rigtigt på de instrumenter. Så man ville have et tjek på, at hvis vi nu kunne få et andet instrument op, og det viste det samme som det, der stod ved siden af, så var der ligesom god grund til at tro på, at alle 3 anemometer, der var en, som blev behandlet en, så også ville måle det rigtige, eller det samme i hvert fald. Og det var der, vi kom ind i billedet. Der kom vi ind med en 3-dimensional varmetrådsanemometer på en vejrhænge. Så ved at den blev så drejet op i vinden, det kors af varmetråd. Man skulle jo være forsigtig med dem. De var 5 ny tykke, ikke? Så det var ikke så meget. Og tænk engang, prøv lige at række hånden ved så man kan se, hvor stor og klodset din hånd er. Den skulle håndtere noget på 5 ny. Det gjorde den faktisk. Det gjorde den faktisk. Ja. Og der har vi en sådan, og der har vi vores varmetrådsanemometer.
på en vejrhane. Og så har jeg, Søren vil vise et pænere billede senere af den samme omstilling med farve på. Det der er mit fra dengang. Og jeg synes, jeg vil gerne vise det der, fordi det illustrerer ligesom, hvor fladt der er derude, og hvorfor vi valgte den placering. Se på horisonten. Så der er et eksempel på vores Sonic, og her er så vores vejrhane. Og så er der, bare for at sige, der var jo ingen elevator med. Der var nødt til at klatre op og ned, og alt hvad der skulle op og ned, skulle hejses eller bæres op. Og at vi havde senere en 356 meter høj mast i Texas, men der brugte vi altså nok snortræk til at regne os op i. Men når det her skal være, det her var slet nok. En anden måling, som det var ønskeligt at få verificeret, det var målingen af den vertikale bevægelsesmængdeflux. Det er jo den, der sådan er en helt central størrelse, fordi, at det vil Søren komme ind på, det er igennem den, man kan beskrive parametriseringen af grænselagets turbulente struktur. Og den bevægelsesmængdeflux, den ender jo som et træk på jordoverfladen, ikke sandt? Og derfor så var der en skæbnesky australier, en god ven af os, som også har været meget på Risø, Frank Bradley, som etablerede sig med en dragplate, en trækplade, der var ophængt i strain gauges, således at man kunne måle, hvor meget vinden trak i den. Og så skulle den jo helst bevokses med noget, der var helt ligesom det, der var rundt omkring. Og det vil Søren nok komme tilbage til, fordi det var et af de mere tragisk muntre oplevelser ved Kansas-eksperimentet. Det var the performance of the drag plate team. Men der er Frank Bradley med det dække, så det cover, som han lagde over drag plates, for at der ikke skulle ske nogle skader med det. Men det gjorde der nu alligevel. Det gjorde der nu alligevel, som vi skal høre om det. Mere om alt dette om et øjeblik, og jeg har givet ordet videre til Søren Larsen, som på mange måder er helten i denne historie, som jeg begyndte med i 1958. Søren Eiling Larsen, når han er alvorlig, så siger han, så lægger han tryk på Eiling. Det er sådan, at han hedder Søren Eiling Larsen, kom til Risø som licentiatstuderende i efteråret 1967. Han kom hovedkuls ind i et kompliceret projekt som det her. Hvis designen ikke har haft nogen chance for at øve korrigerende indflydelse på, og en instrumentering, der blev færdig, hvis man ellers skulle sige, at den blev færdig, fordi vi gjorde den vist først færdig, da vi sad derovre, som jeg husker. Få uger før den og han og undertegnede blev sat på et fly til Liberal, Kansas. Han blev kastet ud, hvor ingen af os kunne bunde. I could not have had a better mate to swim with. Who are the teacher? Ja, så vil jeg fortælle lidt om detaljer. Og I kan se klokken, så hvis I bliver keder jer, så kan I bare sidde og kigge på klokken. Det var vist den gale vej. Ja, det skal vi lige se en gang til. Vi skal se det der. Så vi det? Nej, det var meget forkert. Ja, det var det. Så starter vi med endnu et billede af opsætningen. Det er mere for at lave overgangen. Det var jo den tekniske struktur, og det er egentlig bare et overgangsbillede her. Den anden vej. Sådan. Så lad os, for det første, det var en model for, eller en teori for overfladelæg. Og hvis vi nu lige skal se, hvad det er, så det her grænselag, det er den nederste kilometer eller sådan noget. Her er overfladen, den er blå, og det her er så turbulent overfladelæg. Så
det er størrelsesorden en tiendedel af, man kan sige, atmosfærisk brændstof. Hvis man har forklaret det, har man ikke forklaret hele atmosfæren. Det er vel. Men man kan også sige, at det er dog en begyndelse. Den teori, der var tale om, var udtænkt af nogle russere under krigen, under 2. verdenskrig. Men den kom først silet ud gennem jerntæppet, eller hvad det nu var, bagefter. Og den fortalte så, hvordan man skulle behandle det der. Eller måske kunne behandle det. Og lad os lige få, for dem, der ikke er helt klart, det her er turbulens, sådan som vi ser det, hvis vi går ud og åbner. Og hastigheder, der er 3 hastigheder. Det er vektor. Og som det er organiseret her, så ligger middelhastigheden, den ligger kun i den røde komponent, som vi kalder V, bruger vi ikke så meget her. W, det er den vertikale, det er den, der transporterer alting op mellem overfladen og den atmosfære. Den er 0 i middel, fordi der er ikke plads til, at der kan være en middel, der kan op eller ned, når du er på overfladen. Men den kan transportere alligevel. Og temperaturen, det er den sorte, og den har sådan, den har samme struktur, men har lydværdien er ikke så vigtig her. Så det er altså den slags signaler, man snakker om. Og den hypotese, som Niels talte om, den kan nu formuleres. Der er en række vigtige parametre. Alting afhænger af disse parametre i kombinationer. Højden, og så den, vi kalder stjerne, rotationshastigheden, og den er netop givet ved korrelationen mellem den horisontale og den vertikale. Og det beskriver transporten af moment mellem overfladen. Den der, ligesom den beskriver transport af temperatur, og hvis vi transporterer temperatur, transporterer vi også med ramme. Den skala her kommer så ud ved at tage transporten af temperatur, og dividere med hastighed, og så får den en temperaturskala. Og det kan vi kombinere videre. Vi snakkede om mononomkoblingen, L, og det er så forholdet mellem, hvor meget moment, der transporteres op og ned, og hvor meget varme, der transporteres op og ned. Det der er moderne sådan. Sådan så det ikke ud dengang. Så det her er teori. Overfladelaget, atmosfæriske overflade, bliver også ofte betegnet som konstant fluxlag. Og en af de grundlæggende ting, man skal undersøge, var der en konstant flux. Og så det vil sige, at transporten af turbulens er den samme fra overfladen, og så videre op, så længe vi er inde i det dag. Og så kommer vi, hvad kan man så beskrive? Ja, her er et eksempel. Det er den vertikale gradient af vindhastighed. Det bliver så beskrevet med den her hastighed, divideret med højden, og så en funktion af den her Z over L, vi allerede har talt om, som beskriver stabiliteten. Så det er givet, at den funktion skal være en funktion af den parameter, ifølge hypotesen. Men hvordan den ser ud, funktionen, er ikke givet. Andet end vi ved, at den skal gå mod 1, fordi det er den der koefficient, der sørger for, at den går mod 1, så det er lige 0. Her er det samme for temperaturen, og I kan se, at strukturen er den samme. Nu er det en T-stjerne i stedet for en U-stjerne. Der er et sæt her, og der er sådan en koefficient her. Og så er der en anden funktion. Det kan være mange former, men de har samme struktur, at de skal gå med ud, når argumentet går med. Så det var noget af det, vi kunne studere på. Fordi så kan man, det var hypotesen, sådan skal det se ud. Men der er en funktion bestemme. Man kan undersøge, om det ser vi lige på faser. Man kan også gå videre og så sige, at der må være andet end de der gradienter. Og der er også en turbulente struktur. Og her er, man kan sige, produktionen af de fluktuerende turbulens fra den vertikale gradient her. Her er betydningen af temperatur, af variation med højden. Og her er transporten, den turbulente transport, enten på grund af W eller på grund af det statiske tryk. Og det er sådan nogle lange udtryk. Og her er dissipationen, og dissipationen det er, hvordan turbulensen dør på grund af den molekylære friktion. Og den kan man så også. Så her kan man se, hvis vi kan bestemme alle de her lidt målteknisk,
så kan vi også se, om formlen virker. Og for dem begge to, så er der ting, der er forudsagt, men der er koefficienter, der skal bestemmes. De her. Og der er funktioner, som overhovedet ikke er givet, men som skal bestemmes også. Så nu kan vi se, gå lidt mere i detaljer på de her figurer. Her kan I se, det var noget med den turbulente transport og variation versus vertikale gradienter af hastighed. Det er vertikale gradienter af hastighed. Vi har hastighed målt alle de steder her. Og der kan vi se, at der er altid to til at bestemme vertikal gradient omkring de niveauer, hvor der er viden, eller hvor der er turbulensmålinger. Og så for de her steder, der kunne man så undersøge, om den der momenttransport var konstant ned mod overfladen eller ikke. Og der kunne man så også støtte sig til de her dragflarer, der også målte. De målte så også i det endelige, de målte friktionen i sidste ende, at det er det, der giver anledning til, at der er momenttransport. Så derfor er eksperimentet designet sådan. Så kan man faktisk ikke se, det bliver jeg først opmærksom på her. Se, det her Risø-device. Men vi skal se, der er et andet setup, som faktisk ikke er vist. Og jeg tror, det er fordi han tegnede der. Han var ikke klar over, at det skulle være der også, da han lavede den tegning. Men nu ser vi det. Ja, vi skal lige klare nogle definitioner. Jeg snakkede om friktionshastigheden hos stjernehinden, og jeg sagde, at den var givet ved det der korrelationen mellem U-fluktuationerne og dobbeltfluktuationerne, der giver den turbulente transport. Men hvad betyder det i praksis? Ja, så man måler det, så er det en tidsmiddel. Man ganger de to fluktuationer med hinanden, og så integrerer man over løbslængden. Løbslængden var en time. Så det er den måde, man kan gøre det. Man kan også måle det ved hjælp af Fourier-spektrer, og dem af jer, der ikke aldrig har hørt det før, I kan bare sige, det er, hvordan man tager de her fluktuationer, så undersøger man, hvor meget de forskellige frekvenser bidrager til fluktuationernes styrke. Så her er Q-spektrum, det er fordi det er spektrum med det model, og man integrerer på en år løbslængden op til uendelig. Så får man bidraget, og det har sine egne betydninger. Men det har også betydning, når man skal undersøge, om man nu måler det rigtigt. Fordi hvis man ikke kan opløse de frekvenser, som skal give anledning til transporten, eller man ikke kan opløse de frekvenser, som skal give anledning til variansen, så får man galt resultat. Så derfor, der var sådan ligesom to grunde til at holde styr på den der sammenhæng. Her er variansen. Variansen så bare et andet ord for middelværdien af kvadratet. Igen bliver det bestemt som en tidsintegration over løbslængden, fordi vi har alle de der tidssignaler. Og det kan så på samme måde som her bestemmes som integralet af Fourier-spektret af fluktuationerne. Og der er det ved de spektrer, vi har. De dækker rigtig mange dekader af frekvenser, og også rigtig mange dekader i intensitet. Og derfor kan man godt lide at præsentere det logaritmisk. Og det vi har her, så ganger man med frekvensen der, og så integrerer man over logaritmen til frekvensen. Og det bliver så det samme. Det kan man så vise til passe nu. Her har vi spektrene, de kommer fra Kansas. Det er resultatet. Så her har vi frekvensen fra en 1000 hertz, og vi målte op til 100 hertz. Her er vi det her er et spektrum for, man kan sige, for U-fluktuationerne. Det her er for W-fluktuationerne. Og det her kan så også bruges til den tredje komponent. Alle spektrene ligger her. Og det her er så dissipationsspektret af den dissipation, der lå i energibalancen. Og I kan se, det er en stor en. Her er ligesom et potpourri af de hypoteser, der er anvendt.
Vi har snakket om Moninoco-hypotesen. Det er fra surface level. Hvordan skalerer alting. Så har vi convolutional inertial subrange. Den snakkede Niels om. Det kommer så ud som en 2/3 lov her, fordi det er frekvensen gange spektrum. Og den har vi her og her. Og faktisk også her. Men det tager vi senere. Og så Taylors frosne turbulensteori. Og den har jeg altid syntes var virkelig mærkelig. Den siger, at de tidsfluktuationer, man måler et sted, det skyldes, at der kommer en suppe, der blæsende forbi en. De har kun rumvariationer inde i denne suppe, og de tidsvariationer, vi ser, det er fordi vindhastigheden fører fluktuationerne sådan. Og det kan selvfølgelig formuleres mere kompliceret og også rigtigt. Men det er altid lidt ordentligt. Det betyder, den sidste der, den betyder, at hvis man er lidt heldig, så skal man ikke plotte sine spektrer som funktion af frekvensen i hertz, men man skal gange med højden og dividere med vindhastigheden. Så skulle det hele ligesom falde sammen til et. Og det gør det også i et område her. Det her er bare, så kan så sige at være en test af alle de der hypoteser, fordi de spektrer er blevet overført til alle til neutrale situationer ved hjælp af de skaleringslove, som er med. Godt. Så kan vi gå tilbage til denne her igen, fordi så kan vi se, at så er der måles der fluktuationer og spektre og sådan noget her, og vores lille pakke sidder der, og den har den egenskab af sonikerne. Det begrænsende for de der sonic-anemometer, det er, at de har sådan en gab, der er cirka så stort. De kan ikke se noget, der er mindre end det. Og det bliver så konverteret til noget her i frekvens også. De her, de har sådan lidt sagt, de har en længde som cirka en centimeter. Og et frekvensrespons, der er langt op i mange hundrede hertz. Så de kan se meget mere end sonikerne, så man kan teste, hvad sonikerne gør, hvordan ekstrapolerer det videre ud til et mindre skæld. Og der kan vi se, at så kan man måle de der strukturer i 3 år. Der har vi så det pæne billede. Her er den der, altså vi har hotwire der. Der var faktisk en af gutterne derovre, han havde hotwire siden under hver Sonic, John Wingard, fordi at de der kunne han bruge til at måle dissipationen med. Og det var det der størrelse, hvordan hastighederne blev tværet ud, så at sige, at den er muligt. Og han målte også op til meget højt frekvens. Men det var kun én hotwire. Det var kun én hotwire, den vertikale i sandpunkten højsen. Og ja, der har vi set en gang til, så det kan vi godt se, at der sidder så instrumenterne op, og der kan vi se de der centrale soniker, der sidder nogle kopanometer, nogle vejrhaner, og så de der hotwire, og man kan lige præcis ikke se vores, men det snakker vi så meget om. Det kan vi godt. Der har vi udførelsen af eksperimentet. Nu har det hele sat op, og så kører det sådan der. Det var 3 måneder. Den første måned blev brugt opsættelse. Det daglige arbejdsmønster, og vi kom tidligt formiddag, vi kørte ud fra den der smukke mens vi viste. Og så ved at måle, det var en time. Og så var der service, rekalibrering, og så var der en time til. Og indimellem service, så var der altså også reparationer og ting, man ikke kunne forstå. Men så det var ikke sådan, vi bare kørte. Der var rekordering, det var digitalt. Det meste af det amerikanske stof, det gik ind på en PT11, for nok der styrede digitaliseringen, og så står det digitalt til. Det var sådan nogle opdragninger. Og vi havde analog til, så det var analog instrumentrekorder. Og
Det mener jeg også, vi engang havde. Men vi tog det hjem, og så analyserede det på så tværs. Han rekorderede bare kvadratet på signalet, fordi det kan man så vise, det er netop den diskussion, hvis man tager pladsen med konstant og kammer på. Så han gik ikke ind og analyserede signalet i detaljer. Han sørgede bare for, at han opløste alle de frekvenser, der var brug for. Så hvad var så problemet? Altså problemerne. Det ene problem var, at det der sprog hedder service og rekalibrering. Det var altså besværligt, når man skal opgive. Og de der soniker havde den karakter, når man skulle justere dem. Man skulle justere dem en gang imellem. Og så skulle de lukkes ind i, hvad vi kalder et lydbygrum. Nej, det var det ikke. Det var i hvert fald et stille rum. De blev lukket i en kasse, der var ikke nogen vind, så havde man 0 vind situation. Og så måtte man hejse den der kasse op forbi alle de der, og så måtte man trække sonikken ind i kassen, og så vifte til manden, der sad inde i laboratoriet, den der, og så kunne han gå ind, og så kunne han nulstille. Så skulle han trække nogle skuffer ud, og så kunne man bruge nogle potentiometer til at nulstille. Og de der potentiometer havde den underholdende egenskab, at de var lysfølsomme. Så hvis man trak ud, og der kom millioner til lyset, så ændrede det hele sig. Og det var ikke sådan. Og bare det at hive kasserne op, fordi det bliver trække de der instrumenter af, var svært. Og hvis man kigger lidt nøjere, så kan man se, at de der bomme er nemmere at montere, det er sådan nogle, der bare bliver skruet sammen. Så når man så skal trække dem ind og have dem ud i samme sted, position som de var før, så er det ikke sprunget. Det var et problem. Men det er sådan en slags stilladsrør, det er bygget af? Hvad for noget? Ja, det er sådan, ja, præcis. Ja. Så var der, nogen havde flere serviceproblemer. Det var Frank Bradley igen med det der. Han havde også det der. Han skulle over de der såkaldte drag plates, der skulle komme den her ned. Den havde det samme som det døde rum for Sonic. Og det kom ned, så var der ikke nogen friktion derude. Og men han havde så nogle problemer. Nu har jeg forsøgt at tegne dem. Det hele starter med dragplay, som nedsætter strain gauges. Så er det nemt nok, her er vedestube, og så hele Kansas var høstet, så der stod sådan nogle vedestube. Og så tog man tør og satte den over på dragplay. Så de første problemer, de kom ved, at de er meget følsomme. Så store støvpartikler, så kan vi og insekter kunne man også se. Og de havde nogle ordentlige mobbedrejer af nogle, hvad hedder de, græshopper. Så det var, så var der et andet problem, det opstod, at de tørrede hurtigere ud end stubene ved siden af. Fordi man havde skåret nogle af rødderne væk, fordi det skulle være i niveau. Så derfor tørrede den hurtigt ud, så var man nødt til at vande op. Så vandede man. Og så sivede vandet, det var sådan set ikke noget at sige til. Men så havde Kansas i al sin fladhed, den havde en imponerende. Kan du sige, hvor tung var den der dragplate? Når du siger, at det mærkes en støvbord? Jamen, de hang jo på. Og det var lavet for at være følsomt, ikke? Så det er sådan en differentialmåling. Så det er ikke dragplaten, det er strain gaugene, der mærker. Der var nogle frøer, Kansas. Og nu var det, høsten var gået, og så var det en tør sæson. Så disse frøer trak sig så ned til grundvandsbakken. Og så lå de der og ventede til næste vådesæson, og så skulle de komme op. Nu blev de sødt, fordi det nedsivende vand trak dem jo op. Og så, når de så kom op på dragplaten, så blev der rigtig spejs. Men de kunne også godt lide insekterne jo, så der blev en sang af dans. Og så tiltrak de en slange, som tog frøerne. Og derfor, man kan sige, han bør jo hædres. Frank Bradley, han fik faktisk roligt. Men det var måske det mere underholdende. Så
kan man sige, at livet på det der, jeg kalder livet på prærien, jeg tror, det er taget meget. Og det kan man jo se, der var jo parkeringsproblemer selv derude ved, fordi vi kom jo, vi boede et sted, og så kørte vi med biler. Og der var, ja, men det var sådan set meget hyggeligt. Og jeg sagde, jeg tror, jeg sagde, at målingerne startede typisk midt på formiddagen, når vi var kommet ud fra hotellerne og havde kørt det hele vejen ud. Og så satte op, og så kørte man så godt man kunne til et stykke ud på natten. Men der var en temmelig streng strategi for målingerne. Man ville have noget, der var så stationært som muligt. Og i vores dage ville man nok sige, at det var interessant at også køre igennem solopgang og solnedgang. Men det kunne man bruge al den tid til service og vedligehold og reparation. Og dels var lederne af hele, han var meget fokuseret. Han var bange for, at man ligesom tabte fokus på, at det skulle være stationært og horisontalteknologi. Så de der situationer med solopgang og solnedgang fik vi ikke lov til at gøre det. Det der, man startede lidt sent, det betød jo så, at de ustabile løb typisk var taget i eftermiddagsustabile situationer, snarere end det voksne grænselag, det kan vi sige hvor det. Og nattesituationerne var så begyndelsen af natten, når det blev stabilt. Men jeg tror, vi havde muligvis et forsøg på at køre igennem natten. Men så selvom det var meget tørt, så faldt det. Og det var alle instrumenter ikke glade. Så der var sådan nogle selektioner. De cases, vi tog, var ikke jævnt fordelt over døgnets timer, og der var noget bias, som man jo ikke rigtig tænkte på det. Ja, så skal vi lige publicere resultater. Der var cirka 45 timers løb, det var altså, hvad der kom ud i de der halvanden uge. Og 35 blev udvalgt for analyser. Og amerikanerne kørte jo med digitalt, men vi tror jeg nok lavede feltets sidste analog maskineanalyse. Og dem, der ikke har prøvet analogmaskiner, de skal vide, at det er en samling elektriske kredse, der ligesom modellerer de matematiske funktioner, så kan man bruge det. Men det var fordi, vi havde kun en gearmaskine her på Risø, og vi kunne ikke lave i hvert fald kunne vi ikke lave de spektrum, vi skulle lave, hvor vi ville op til 100 Hz. Så det blev på analog. Så startede publiceringen der i 72-76 og fortsat til omkring 90. Og så kan man spørge, hvorfor blev Kansas-eksperimentet så gammelt? Det er forholdsvis centralt, som man stadig finder. Og det havde en fordel, det havde en forholdsvis simpel ny teori, der kunne verificeres og valideres. Det lykkedes den at komme ud med nærmest fuldstændig beskrivelse af overfladelandet. Alle de parametre, man kunne ønske sig og måle. Og det blev vældig godt dokumenteret og publiceret. Så, men hvis man skulle have nogle profiler og flux og turbulens og anden og tredje ordens momenter og spektrum, så var det alt sammen i det eksperiment, og de støttede hinanden og spurgte og belyste hinanden. Ikke? Og det er ikke så nemt at få sådan nogle eksperimenter koblet ud. Så derfor kan man stadig finde dem, fordi der er ikke ret mange andre eksperimenter. Nu skal jeg lige sige, at man har snakket en del, men her er så sådan, kan man sige, her er profilerne, sådan ser de ud. Et af resultaterne, der ikke holder, det er hastighedsprofil, temperaturprofil og fugtighedsprofilen. Og det her viser, hvor effektivt Kansas-eksperimentet var. Det havde fugtighedsprofiler, selvom der ikke blev målt fugtighed. Men man brugte bare, man sagde, at det skulle nok ligesom temperaturen og så lavede. Men her kan vi sige, at Kansas-eksperimentet fandt faktisk, at Conrock, den vi startede med at sige, at Kalman-konstanten var den, der stod på filet her. Den er man kan godt argumentere, at den skal være ens for dem alle. Men det er ikke udgivet. Og derfor skulle det verificeres.
Kansas-eksperiment kom faktisk ud med, at det var det. Men der kan man sige, at konsensus i det faglige miljø har overvundet, fordi de ville have, og Kansas kom også ud med en meget usædvanlig værdi. Men det faglige miljø fandt så ud af, at det ville de ikke acceptere. Så de tog de gamle værdier, og det gjorde mindst. Og her har vi så spektrene, og de er alle sammen, de er ligesom kommet ud der, og så hvis man skal bruge spektre, så går man bare ind, og spektrene har lidt ligesom de der funktioner, at man ved, hvad de afhænger af i mange tilfælde, men med formen skal man ind og finde ud af selv. Ligesom de der funktioner, man ved, hvad den afhænger af, men formen skal man finde, eller funktionsformen må man finde ud af. Hvad blev der så fundet af overraskelser? Som man verificerede ikke bare det der, hvor den målte op. Som jeg sagde, for et Kalman-konstant blev fundet at være fluxene, blev fundet ikke at være konstant. Men relativt set var det måske konstant nok. I hvert fald har det aldrig været et problem. Så man siger bare, at man skal have karakterisering af overfladen. For en Kalman-konstanten blev faktisk fundet at være forskellig fra hastighed og temperatur, men konstant for begge to. Og det er noget, man simpelthen har forladt. Ikke helt, men det er lidt forskellende. Det er stort set. Er det små forskelle? Nej, det er for Kalman-konstanten. Den typiske værdi før Kansas var 0,4. Og for hastigheden blev 0,35. Det er relativt, det er en stor forskel. Til gengæld skete der sådan noget helt underligt med temperatur, som faktisk blev temmelig tæt på 0,4, når man fik gang i det. Man fandt, at Molinovikov og sammen med Kolmogger og Taylors forskning turbulens kunne forklare den højere frekvensdel af spektret, men den lavere kunne ikke forklares. Og det har man senere fundet ud af, blandt andet ved at bruge de data, at det skyldes, at hele grænselaget har ligesom et fodspor inde i lavere frekvens, der er de større skalaer. Så det er, når det først er sagt en gang, så kan alle se, så kan det også godt blive. Og så værste var egentlig, at der var inkonsistent mellem. Vi har et folklore-sted, man skal aldrig måle den samme ting på to forskellige måder, fordi så får man problemer. Det kan godt være det sikre, men man får problemer, når man skal forklare det. Her i Kansas, der målte man hastigheder ved hjælp af koppermeter og sonic, og så målte man momenttransport ved hjælp af Bragg plates. Og der var altså ikke konsistens. Og det blev aldrig rigtig klart. Og man kan sige, at selve usikkerhedsmomenterne var sikkert med til at sikre Kansas-eksperimentets ud. Netop fordi, at der var de her usikkerheder med, det var egentlig aldrig rigtig forklaret, hvad der egentlig var gået galt der. Så havde rigtig mange mennesker været inde og diskutere eksperimentet, og derfor vidste de så meget, at det var altså det, man træk ud af skuffen, når man kunne bruge det eksperiment. Og så var der en af de ting, specielt i diskussionerne med de der inkonsistenser, det var, at skulle vi da ikke lave et nyt Kansas-eksperiment. Nu ved vi jo en masse ting. Det blev sagt mange gange, men der var ingen, der overkom det, fordi det er jo lavet. Og så alle eksperimenter, der blev lavet bagefter, med mig bekendt i eneste undtagelse, og så fokuseret på alle mulige andre ting, fordi man havde jo det her. Så der blev aldrig ligesom erstattet med en ny, bedre teknik. Og så kan vi afslutte igen. Og så vil Niels snakke noget om konsekvenserne. Hvis det egentlig er det rigtige ord, det var jeg ikke sikker på, det var. Men det her var altså Kansas-eksperimentet. Og så vil jeg lægge sætlerne, og så vil jeg... Jeg skal nok skynde mig, fordi jeg er ved at være løbet ude for tid. Jeg skal ikke trække mig for meget. Jeg er helt enig med Søren i, at en af
grundene til, at Kansas-eksperimentet stadigvæk lever, er, at det var vel gennemtænkt, det var ordentligt gennemført, og så åbnede det mulighederne for alt muligt andet. Hvor man bruger den formelle struktur, som her er blevet undersøgt, og i en vis udstrækning verificeret som fornuftig, som grundlag. Så kan man så spørge, hvorfor får vi alt det her fortalt i dag om et lille fattigt fortidigt eksperiment på en flad mark, og så får vi det fortalt af 2 pensionister over i køen. Det gør jeg naturligvis, fordi vi er blevet bedt om at fortælle historien, og fordi vi holder af at fortælle om os selv. Ikke sådan? Men også fordi eksperimentet var en af de spirer, ud af hvilket et helt skov af mangeartede træsorter groede i sit rask stigende tempo. Jeg skal ikke på nogen måde forsøge at fortælle historien om de næste 50 års udvikling efter Kansas. Jeg skal bare pege på et par eksempler fra de efterfølgende 10 år eller så her, og med fokus på Risø. Allerede i Risøs beretning om 10-året 58, altså 1958, var meteorologi nævnt som et af kapitlerne i Risøs forskning. Da Thule-uheldet skete i 1968, drog man meget nytte af det samarbejde, vi meteorologer havde med amerikanske meteorologer om sådanne sager som plume rise og atmospheric dispersion, da man skulle rydde op efter det bombefly, som faldt ned. Efter Kansas skete der meget i hastig rækkefølge på Risø. Vi gik straks i gang med at udstyre os med mange kanals, efter dertidens målstok, meget hurtigt og avanceret signaldigitalisering og dataopsamlingsudstyr. Det var nok det mest avancerede i verden på det tidspunkt, da det blev fabrikeret og lavet her på Risø. Ole Christensen, som nogle af jer vil kende, fik også involveret i dynamisk vindmast og ingeniørkonstruktioner og i landsdækkende vindnormer vedrørende ekstreme vindbelastninger. Og i 1970 sluttede Erik Lundtang Petersen sig til os, det vil sige os, det var Majsager Hunden, og så Leif Christensen og Søren Larsen, og så selvfølgelig de før tidligere nævnte flyveværtjeneste meteorologer, som vi havde så meget mødt af. Erik, som jo gjorde en god tjeneste gennem årene og førte virksomheden meget langt videre, blev fuldt af Niels Otto Jensen i 1973, og kort efter af sådanne personer som Jørgen Højstrup i Tron, Torben Mikkelsen og Svend Erik Gryning. Jeg tror, Gryning er den ene. Svend Erik, hvor er du henne? Han sidder dernede. Og efterhånden flere. Risø-masten blev en international platform, og i enigst forstand en international platform for måling af atmosfærisk turbulens. I 1972 publicerede Hans Karnowski og Erik Lundtang Petersen undersøgelser af middelvindprofilet på Risø-masten hernede, som viste, hvorledes skift i overfladerohed opstrømt fra masten forårsager et knæk i profilen. Terrænændringers indflydelse på middelvindhastighedsprofilen. Dette inspirerede Niels Otto Jensen og Jørgen Højstrup til Borgnæs-projektet i Roskilde Fjord, og der måltes vind- og temperaturprofiler og turbulenskarakteristika samtidig på en mast på land og ude i fjorden. Vi var i stigende grad blevet interesseret i vekselvirkningen mellem hav og lufthav, og vi deltog i adskillige eksperimenter over den tyske bugt og de frisiske øer og meget andet godt. I det hele taget var vi, og så kommer jeg tilbage til det Søren nævnte, vi var meget optaget af at beskrive, hvorledes afvigelserne fra de ideelle Kansas betingelser kunne håndteres i modellering af planetare grænselags karakteristika. Interessen var naturligvis drevet af interessen for at få grænselaget indpasset i egentlig meteorologiske modeller på synoptisk skala. For eksempel var vi involveret i modellering af tropiske orkaner, frontdannelse i Genua-bugten og forskellige andet godt. Skyruller og vortices,
var en anden ting, vi var interesseret i. Men vores interesse i græslaget var altså i høj grad orienteret imod ingeniørmæssige anvendelser. Og de centrale emner var, som det også tidligere nævnt, atmosfærisk diffusion, spredning af forurening, vindpåvirkning af konstruktioner, og der blev udført diffusionseksperimenter over Broris, Hede og København og Øresund og forskellige andre steder. I 1977 påtog Risø sig opgaven at etablere en meteorologimast på Sprogø. Og det gjorde vi for Statskrogen Storved. Den dæmning og brug, som så senere ikke blev til noget. Samtidig engagerede vi os i opgaven at måle på de gamle Gæsser-vindmøller, samt at konstruere 2 nye forsøgsmøller, der senere blev kaldt Nibemøllerne. Og i 1978 blev prøvestationen for mindre vindmøller oprettet på Risø. Og disse opgaver får naturligvis nye dimensioner til meteorologisektionens arbejde. Jeg nævner alt dette for at vise, at det var faktisk noget, der brugede ud af det, Søren og jeg har talt om i dag her. Stadig voksende regnekraft og måletekniske anvendinger, som for eksempel anvendelse af lasers til fjernmåling af partikeltætheder og vindhastigheder, bare nævne navne som Lading og Torben Mikkelsen, gjorde umulige eksperimenter mulige, og numeriske modeller mere og mere detaljerede og komplicerede. Afslutningsvis skal jeg nævne en af de markante succeser, som bragte mange af de elementer, som jeg har nævnt, sammen. I 1977 satte Erik Lundtang Petersen og Electron gang i udviklingen, der skulle føre til et dansk vindatlas i 1981, tror jeg det var det ikke? Og senere til et europæisk vindatlas i 1989. Senere kom vi også et russisk, men det var noget involveret i. Disse klimatologiske beskrivelser af regioners vind- og turbulensstrukturer under hensyntagen til lokale, topografiske og forhold og overfladisk beskaffenhed, for eksempel bevoksning af forskellige arter, er af særlig interesse for vurderingen af produktiviteten af vindmøller anbragt på specifikke placeringer og positioner i regionen. Men de går brug af grænselagsmodeller, synoptiske data, lokale målinger på en måde, som gør dem til fremragende eksempler på, hvad grænslagsmeteorologi kan yde til samfundets tarv, for nu at slutte med at citere titlen på en bog, som blev udgivet i anledning af Risøs 40-års jubilæum i 1978. Tak fordi I hørte på os. Inden vi nu, kan det godt være, at der lige var nogle spørgsmål, så måske skal vi lige være klar til at svare på den. Ja, det er jo bare, det er sådan 2 spørgsmål, som relaterer sig lidt til hinanden. NKV Kansas, var det fladt? Så fast, som det ser ud til, det var det ene. Og så det andet, nu er alle de soniske vindmåler orienteret i en retning. Kom vinden igennem, kan man sige, altså var det ensrettet, hvor vinden kom fra? Eller var der nogle praktiske problemer omkring de her ting, som for eksempel, hvis man læser igennem masten, så bliver... Kansas var fladt. Vi prøvede sådan set, at vi kunne finde sådan nogle geografiske noget, vi skulle få. Men det er fladt. Den der horisontbus viste den og det var sådan, det var one by one. Det var meget fint. Jeg tror, hovedproblemet, eller vi kan kalde det et problem, det er jo det faktiske forhold, det er, at selvom Kansas var flad og stuen og klippet lige kortet, så de termiske forhold helt lokalt, de kunne være forskellige. Altså varme bobler af luft, der dannedes på grund af farve, andre, altså helt små forskelle, som vi ikke var herre over. Og så tror jeg også nok, at netop den lidt så det man senere store virkelighedsmodellering var jo ikke rigtig kommet ind endnu. Altså der, disse ruller, som Jim Djertov beskrev senere, havde vi jo egentlig ikke rigtig engang klart for os, tror jeg. Der var ikke nogen,
der var altså nogle ting der, som ikke var homogen, horisontalt homogen. Sådan, men det var ikke nok mest på det termiske område. Det er jo samlingerne, nu kommer det. Der var ikke sådan, men yes, vi havde jo mange service, hvor vi tog ned og låste det, og så skulle vi have dem op i det. Og så var det jo, hvor har vi den, når jeg siger forudsigelserne, og så satte jeg den op. Der var nogle gange, hvor vi kom ikke ud over grænsen, men som helhed havde vi så mange service op og ned til, at man kunne aldrig. Sondingerne kunne jo drejes, selvfølgelig. Sådan i det der, og så man kunne dreje dem op i vinden, og så siger. Ja, det er følgen op på det der med lavfrekvent. Er det ikke rigtigt? Jeg mener, jeg kan huske, at der var 100 kilometer bort nogle bjerge, der kunne sætte noget lavfrekvent op, sådan så det homogenitet på den skala netop var skrevet, og det passer med, at der stod på et eller andet tidspunkt, at netop de lavfrekvente var dårligt verificeret. Var det ikke rigtigt, der var som strengt uden nogle bjerge? Jeg kan ikke huske afstanden til det må vi være. På et eller andet tidspunkt kommer der nogle bjerge. Der er nogle ser på spektrum. et godt stykke vej til at gøre det nok. Og at det netop var et væg, for eksempel, den stod og svingede på grund af det. Der er Søren, der fortalte mig. Men et løb var jo en time lang, og så kan man jo regne ud, hvor langt væk den sidste vind kom fra. Altså, ikke? Jeg tror ikke, det var det her eksperiment. Jeg tror, det er Soda, der kom senere, hvor vi så gå op. Og der havde de jo også en spærballon med her. Ja. Det var Chris Reddings ballonforsøg. Der var et slope på 1 på 1000. Og fra dybt stabile situationer, der det er altså nok til at diskutere sådan en stopper. Det var en af overraskelserne. Det andet kan jeg ikke. Det er et spørgsmål. Ja, altså jeg spørger lidt på, hvordan eksperiment også til Vanguard. Hvordan er det egentlig i forhold til Vanguard? Ja. Hvordan er det før og efter Kansas? Det var også anderledes, for det var meget profil, men til gengæld grænseløst, man havde alle de der. Og det er jo ellers, at Erik har analyseret, så hvis han vil spørge ham senere, han har gået og analyseret på det. Jeg tror, det er senere. Ja, det mener jeg også. Det var jo Vanguard, da 31, der blev analyseret, ikke altså. Men den blev så til gengæld. Det blev berømt, fordi modellerne passede med den, men nu er det altså analyseret senere og viste en meget ustationær situation. Men man må, hvis jeg må sige noget, så vil jeg sige, at man må jo erindre, at alle de målemetoder, som senere, altså sådan noget som Sodas akustiske målinger, hvor man kunne se hele grænslaget og kunne måle på det samtidig med, at man målte på sin mast. Sådan noget var der jo slet ikke noget af dengang. Så vi vidste forfærdeligt lidt om vores omgivelser i virkeligheden. Udover det, vi selv målte. Ja, der kan også komme tordenbyer dernede en gang imellem. Var der nogle vejrsituationer, hvor I så ikke gik ud og målte, eller målte I alle slags vejrsituationer? Ja, der var én hændelse med en tordenstorm. Og alt blev også. Kan du ikke huske? Jo. Alt blev også. Og der blev vand ind i kabler, og de blev tørret med hårdtørre. Men heldigvis så undgik vi havn. Og når jeg kan sige heldigvis, så er det fordi, den house-trailer, jeg kunne se på billedet, det I ikke kunne se, det var, at det ser ud som om, der er stået et kompagni soldater og skudt på den med hver sin rifle. Det var havn. Og det havner i Kansas. Jeg kan slet ikke tænke på, hvor meget der ville være blevet slået i stykker af vores instrumentering, hvis vi havde været ude for det. Men for det er alvor, altså. Hvor stor er den samlede datamængde, der bliver optaget? Altså nu, du siger, hvor katalog båndoptager er den slags ting. Det er
er virkelig en meget lille database, der er samlet. Jeg tror, jeg regnede ud her i forbindelse med det her, at Sonicon, det var 1 million data. Ja. Og profilerne og alt det andet til det som en. Hotwirerne kører analog, og jeg kan sige, Så der giver spørgsmålet der var 100 hertz, 100 hertz analyser, ikke? Men det var simpelthen. Så der var et Sonicon gav 1 million data. Så. Sidste spørgsmål, Sebastian. Kan det passe, den masse, der stod herude, blev sat op i 657? I første år, den stod der, hvad målte man det, og hvordan var kvaliteten i ugen? Du mener Rigsværmassen? Ja, lige præcis. Ja, den blev færdigbygget i 58. Okay. Den sat op i 58. Fordi sådan en skulle man have. Og den blev instrumenteret med et kopanometer og ventileret termometer og vindretningsmålere. Ja. Og så havde vi selvfølgelig alt det andet gear, solskinsmål, de forskellige standardinstrumenter dengang på Stevenson, hytte og hvad der nu ellers skulle til på en velinstrumenteret meteorologistation ved en større fly lufthavn. Bliver der stadig mål nu? Om der stadig bliver mål? Ja, den der. Ja, det gør der. Det mener jeg da. Så er der ikke. Den er online. Men jeg ved ikke, hvem der kan lægge ud på. Den er online. Det vil også være helt tåbeligt ikke at fortsætte, især hvis man er interesseret i klimaændringer. Ja, det er vi sagt. Det sagde vi også på Station Nord. Der fik vi også vores vilje. Ikke? Ja. Men det er så en anden historie en anden gang. Ja, har I en vindmærkestop i Grønland, siger du? Hvad var det? Har I en vindmærkestop i Grønland også? Ja, ganske kort, så var historien den, at 1972, der ville flyvevåbnet lukke Station Nord, fordi de havde ikke brug for den længere som alternativ lufthavn, og det havde flyselskaberne heller ikke. Og så gjorde vi vrøv, fordi det er den station i Arktika, som har fungeret længst tid. Den har fungeret, ja nu efterhånden, vi kunne være i 60 år, ikke? Men på det tidspunkt, altså nummer 30 eller hvad det var. Og så gjorde jeg vrøvl over for forsvaret, og sagde, at de kunne da ikke lukke en station nu, lige netop, som vi var begyndt at diskutere klimaændringer. Og jeg skrev selv det første papir om klimaændringer i 1969, så det var et par år eller 3 efter det. Og så kom flyvevåbnet tilbage og sagde, at de ville give os alt den støtte infrastrukturelt. Altså flyve os derop og flyve os hjem og sørge for, at de ville også bede Sirius om at hjælpe os med at holde stationen ved lige. Men det var vores problem at finde ud af, hvordan man skulle klare det. Og dengang havde man jo ikke satellitkommunikation. Så vi var nødt til at opfinde en stationær station, der ved hjælp af batterier kunne holde længe nok til, at det kunne vare mellem 2 besøg af Sirius-patruljen, og de trods var op og ned kysten. Og dem fik vi den slags stationer fik vi faktisk en hel del af. Og de stod rundt omkring på Grønland. Og hvad der så er sket med dem senere hen, det ved jeg ikke, men det kan meteorologiske institutter egentlig overtage. Men det er jo meget lettere i dag, hvor man har har satellitkommunikation, så er det fjernbelægningsstationer. Der behøver man ikke at sende folk derude af det, når det skal skiftes instrumenteres. Jo, men det var bare, det har ikke så meget med det her at gøre. Bare lige kommentar, jeg ved, at vi har haft kamp mod Tiso og Karøerne. Ja, der har jeg selv været op. Der er stadigvæk Ja, men det er der også stationen. Ja. Der er også både den men station og vi har en station, som bygger på den med sin logistik, og vi sat i faktisk til men er de satellittransporterende? Ja. På data online. Ja, det er det, jeg mener. Vi fik 3 uger af luftvåbnet dengang til at opfinde en båndstation, som kunne, og en hele taget en meteorologisk station, der kunne holde et år til frostvejret deroppe.
Og det lykkedes os altså faktisk at lave dem således, at de fungerede meget godt, men nu er de selvfølgelig blevet skiftet ud med nogen, der er mere elegante kommunikationsmæssigt. Er det ikke rigtigt, hvad jeg siger, med visitationer? Du var der med til det nu? Ja, netop. Jeg tror, det er tusind tak.